What's in the box? Hey folks, og velkommen tilbage, vil jeg jo næsten sige, til en lille filmopdatering. You asked for it, you got it. Men det er meget længe siden, jeg har lavet sådan en video her. Som nogen ved, har jeg døjet med nogle ting, og bla bla, gider jeg ikke snakke om. Men nu har jeg fået taget mig sammen til at få lavet en video mere her med en filmopdatering. Oh yeah. Men med den lille tabuist, at jeg kan simpelthen ikke huske. Jeg kan simpelthen ikke huske. Bare for noget, der er nyt i forhold til, hvad jeg har fået sidst. Om jeg har fået det hele med, eller hvad? Om jeg har fået det hele med, eller hvad? Eller hvad jeg har. Det håber jeg, jeg har. Det har jeg nok ikke, men sådan er det. Fremover her, så håber jeg, at der kan komme lidt mere. Der håber jeg, at der kan komme lidt mere. Lidt mere struktur på det, men lige pt. Så kan I i hvert fald have lov til at se alle de film, som jeg har fået siden sidst. Er der nogen, der er nogle genganger, så beklager jeg min hukommelse. Jeg er trods alt version 4.1. Så skal I ikke bare kaste os ud i det. Allerførst, jeg ved, den her har jeg vist, så we are already off to a good start, fordi jeg har lavet en video på den. Men det er The Abyss, langt om længe ude i 4K og Blu-ray. 4K'en, som I ved, har jeg ikke 4K. Jeg har lavet en video på den, hvad jeg synes om transferet, hvad jeg synes om Blu-ray'en og det hele her, og det er en formidabel film. Altså, det vidste jeg jo godt, men nu er vi langt om længe fået den på Blu-ray, og jeg kan kun anbefale, som også jeg siger i videoen, you'll check den ud. Den her, den hører hjemme i enhver Blu-ray-samling, og enhver filmsamling i det hele taget. Er du bare en lille smule glad for film, så skal du have den her udgave i din samling. Men det har jeg lavet en hel video på. Kun til ære for den her. Sådan der. Og den næste, som også er ny, ved jeg, det er The Blood on Satan's Claw fra, er det 88 Films? Ja, med sådan en dejlig slipfidus her. Det er grunden til, at jeg faktisk har købt den her, fordi jeg havde den faktisk i en anden udgave. Den er så solgt nu. Men det er fordi, at grunden til, at jeg havde den, det var, eller grunden til, at jeg købte den her, det er fordi, den her, der er engelske undertekster på, og det var der ikke på den anden. Og så kan man sige, Kasper, behøver du engelske undertekster? Det gør jeg nogle gange, især i film som denne her, fordi de snakker sådan forholdsvis, om ikke gammeldags, så i hvert fald, så har de sådan et lidt mere ældre engelsk, hvilket gør, at jeg faktisk havde ret svært ved at følge med uden undertekster. Men nu har vi langt om længe fået den med undertekster, så det er bare. Og i samme moment, som jeg kan få set det nu, fik jeg fingrene i den her. Witchfinder General. Har absolut ingen idé om, hvad det er, men det ligner sådan en heksefilm, sådan noget folk, med sådan noget folk horror, og er der noget, jeg elsker, så er det folk horror. Så Witchfinder General, det ser jeg, og hvad det er for noget på et tidspunkt. Og så var jeg en tur i Accord, og i Accord, der fandt jeg to gamle kendinge. Jeg fandt de to første udgaver af Beavis and Butthead, og er der noget jeg elsker, så er det de her to, så er det de her to amøber. Det er i den grad bare, hvad hedder det, nostalgi fra min barndom, tilbage fra, eller min ungdom, det er jo tilbage fra 90'erne og start 0'erne og sådan noget. Beavis and Butthead, det er freaking fantastisk, og en ting, der jo var, nu ved jeg ikke lige, altså der er jo sikkert også mange unge mennesker, som ikke helt ved, hvad det her det var. Det her, det er jo to supernørder, to åndsboller, som laver så mange åndssvage ting, altså de putter hunde i vaskemaskinen, de saver biler af, de saver grene af, fælder træer, steger regnorme på deres burgerbar og alt sådan noget. Altså de laver så mange dumme ting. Men der var mange på det tidspunkt her, der var mange unge mennesker i USA, hvor ellers, som gik efter, eller som faktisk også gjorde de ting, som Beavis og Butthead gjorde, de her hjernedøde påfund her, hvilket gjorde, at der var simpelthen nogen, der både døde og kom til skade og alt sådan noget. Og det,
det her, man skal huske, som de sagde dengang, kan jeg huske, at det blev sendt første gang på Dansk Fjernsyn, der sendte de til at begynde med 11 afsnit, og så siger de, så kommer de med sådan en warning der sådan siger, og husk nu, at det kun er tegnefilm. Vi kan ikke anbefale at kopiere de to supernørders hjernedøde påfund. Jeg kan tydeligt huske det, men så hyggede man sig med det, og jeg er super glad for lige at have det i, have dem i samling. Jeg tror ikke, det er Complete Collection her, det er i hvert fald volumen 1 og 2, og jeg kan ikke huske, hvor mange der. Jeg tror, der er udgivet lidt flere, men det her, det var hvad jeg kunne finde i akkord til 10 kroner stykket. Oh yeah. Så er der en anden en her, som jeg fik anbefalet, fandt i akkord til 20 kroner. The League of Gentlemen, en BBC-tv-serie. Har kun fået den anbefalet varmt, og har hørt om den, sjovt nok, ellers havde jeg nok ikke købt den. Så må vi se, hvornår jeg får tid til at se den. Og så har jeg fået en ny fra Criterion. Mulholland Drive i sådan en rigtig, rigtig motherfucker lækker udgave. Og det er jeg virkelig, den er jeg så glad for. Altså den her, sammen med Lost Highway, det er, synes jeg, det er David Lynch's absolut bedste film. Jeg elsker Mulholland Drive, og jeg elsker Lost Highway. Og det her, det er sådan en, både med 4K-udgaven og Blu-ray-udgaven. Og det var faktisk sjovt, da det var, at jeg købte, det skal lige sige, det er Region A, Jørg, så hvis man skal have fingre af den her, så skal man have kodefri afspiller. Blu-ray-udgaven var faktisk dyrere end den her kombi-udgave. Og så tænkte jeg, så kører vi sgu da en kombi-udgave. Og den var faktisk også på tilbud, der var 50%. Det var under Criterion's 50% udsalg. Helt vanvittigt. Så har jeg fået fingrene i en shockumentary. En chokumentar. Chokumentar. Nej, chokumentar. Det var en chokumentar. Det lyder bare ubehageligt. Chokumentar. Shockumentary. Orozco the Embalmer, som handler faktisk om en, jeg kan ikke huske, er det et sted i Sydamerika, Bogota står der her, det er jo helt nede i, er det Argentina? Argentina, er det ikke Argentina? Er det det? Don't kill me. Omkring en embalmer, hvad hedder det på dansk, en balsamør, sådan en, der balsamerer døde mennesker. Jeg har ikke set den endnu. Jeg glæder mig rigtig meget til den. Det skulle være en virkelig, virkelig... Det skulle være en af de største shockumentaries, der nogensinde er lavet. Og jeg er meget spændt på at se, hvad det er for noget. Jeg tror muligvis, jeg laver en video på den. Jeg er ikke lige... Det er ikke helt besluttet endnu. Og Roscoe M. Balmer er rigtig glad for, at den er ude fra Massacre Video. Og det her, det er en... Jeg tror, det er en region... En region free, det plejer det at være derfra. Står der noget? En kodefri. Det tror jeg, det er. Jeg er ikke helt sikker. Jeg får masser af video med engelsk undertekster også. Så det er... Hej, hej. Det er en god... skete der noget? Skete det bedre? Nej, skete det ikke. Så nu kan man få fat på den i en Blu-ray-udgave. Hvis man vil det. Oh shit, man kigger på stakken her. Det bliver edden med en lang video. Så hoppede jeg på efter advice fra Anders. Fra min buddy Anders. På Eurekas salg. De havde noget salg her for, hvad var det? Var det 50%, tror jeg, på noget af det. Jeg købte en håndfuld, blandt andet en, der hedder Daughter of the Nile, som jeg har absolut ingen idé om, hvad det handler om. Eller jeg læste lidt om, det er en thailandsk film. Taiwan, fra Taiwan. Ja. En fra dernede omkring film, som skulle være virkelig, virkelig god. Har jeg læst mig meget til, jeg synes, den så spændende ud, så har ingen idé om, hvad det er, men jeg er spændt på at se, hvad det er. Så er der en, der hedder Waxworks, fik jeg derfra, som også på et varmeste anbefaling fra Anders, sagde, at det her, det er klart også værd at tjekke ud. Så det regner jeg med, det her. Så er der The Spy Who Came, og så hedder den også lidt mere, In From The Cold. Ulækkert. Og det var også en, jeg fik varmt anbefalet. Og hvad er det, man gør med anbefalinger? Man prøver selvfølgelig at tjekke dem ud, især når det ikke er skidedyrt. Så, vi må se. Og så en, som jeg simpelthen synes, der så så åndssvagt dum ud, det var en, der hed The Age-Man og Battle in Outer Space. Det her, det ligner noget ekstremt trashy science fiction.
jeg tror, det her det bliver kampunderholdende, og jeg kan kun sige, at jeg glæder mig til den her double her. Den her double Blu-ray her, den var, jeg synes det er fedt, når de laver sådan nogle, dobbelt udgivelser her. Det kan så også selvfølgelig også godt være, at det er noget forrygende lort, altså det, ja, who knows. Den var ikke. Og så har jeg faktisk også fået, den laver jeg nok lige en unboxing af på et tidspunkt, Badehotellet sæson 10 i en sådan en samlerudgave her, og i optagende stund, hvilket er 1. juni. Jeg har ikke set sæson 10 af Badehotellet, og jeg freaking fucking glæder mig så meget. Jeg skal bare se den her. Jeg vil rigtig gerne have den på på fysisk medie, inden jeg så den. Så oh my darling, jeg glæder mig til at se dig. Sæson 10 er bedre til. Og now to something completely different. In Trails of a Virgin, som jeg også som jeg faktisk laver en reaktionsvideo på her om ikke så lang tid. Glæder mig rigtig meget til at se den. Den ser dejlig gnarly ud, præcis som det skal være. Det skulle være sådan en dejlig blodig sag med masser af blod, sjov nok, og ubehageligheder. Så det er jo jeg kan ikke huske, om det er den første eller anden i forbindelse med, at der også lavet en, der hedder In Trails of a Beautiful Woman, er der også en, der hedder. Så det er sådan, det er sådan rigtig hyggeligt noget. Det er sådan noget, de går og hygger sig med ud i Asien, der ikke også kroger og spræt hinanden op og alt sådan noget. Ja, yeah. Det kan også være dejligt. Og så har jeg fået fingrene i lidt af en sjældenhed, så vidt jeg ved. Det er Feast 3, faktisk alle tre Feast-film. Med dansk tekst er stort set umuligt at få fingrene i. Så da jeg fandt den her, så var jeg afsindig glad. Så det er jo nogle ganske festlige film, vil jeg sige. Det er nogle ganske festlige film. Så har jeg fået fat i en ny en med Jason Statham. Det er The Beekeeper, som jeg også glæder mig til at få set. Jeg har hørt, altså jeg ved, nogle af de seneste, han har lavet, det har været sådan noget lidt fint. Jeg kan vildt godt lide ham, men altså de der, jeg så den første The Make, og hold nu helt og hold en kæft i Søvses numsehul noget lort. Jeg har ikke set The Trench, og det er sådan blevet bevidst, jeg er gået udenom der, så jeg overgår det simpelthen ikke. Men jeg har hørt, The Beekeeper, den skulle sådan gå tilbage til nogle af hans altså virkelig, virkelig fede, altså virkelig fede film. Så jeg er spændt på at se, hvad den kan. Og så har jeg også fået fingrene i den første Feast, only, også på dansk, og så oven i kødet, ikke liveudgaven. Jeg mener, det er 2 og 3'eren, er kun kommet i liveudgaven, men det her, det er, der står kø, jeg ved ikke, kan man få den der, kom så fokusere, kom nu. Nå, men i hvert fald i købeudgaven er den første Feast på dansk, og ja, jeg genså den her forleden dag, fuldstændig knaldebang film, altså hul i hoved, blodig og bare monsterfed, altså. Så har jeg fået fingrene i, Blair Witch 2. Uden den der latterlige, de der latterlige flag i toppen, det er ikke også dansk, svensk, norsk, finsk i toppen her. Det vil sige, det her, det er den udgave, som faktisk er allermest clean, og det er bare nice. Eller nice, eller yes, eller jeg ved ikke, hvad siger man til sådan noget? Hvad siger ungdom nu til dags? Herre lodderen. Så fik jeg fat i en Nicolas Cage-film, Nattens Skygge. Den hedder vist Bring Out the Dead, tror jeg, den hedder. Bringing Out the Dead, yes. Noget, hvor han spiller en brandmand og skal tage en masse døde ud af nogle farlige situationer, og det synes han er træls, og det får han lidt nederen over og bliver sådan lidt, det er hårdt, også altså. Ja, jeg ved det ikke. Jeg har ikke set den, men jeg ved bare, at det skulle, det er fra den æra. Det er fra 90'erne, det vil sige, at 90'er Nicolas Cage kan virkelig være godt. Det vil sige, der er rigtig, rigtig, rigtig meget af det nye, han har lavet, som virkelig er lige til at lukke op og lægge en stor fed pølle i. Den her glæder mig faktisk til at se. Dog vil jeg lige sige, det er en Martin Scorsese-film, så jeg regner med... Ikke at have noget mod manden, men altså hans film er bare helt exceptionelt svulstig og bare sådan meget
storladende og tager nogle gange sig selv, måske har måske nogle gange hovedet lidt for meget op i røven på sig selv. Men nattens skygger. Spænd på at se, hvad den kan. Så var jeg en tur i Accord og fandt Harper's Island, som jo er en tv-serie, og fandt den i den danske udgave også. Det er møj længe siden, jeg har set den. Jeg kan huske, jeg så den. Jeg lå og sådan, så den om aftenen, og sådan, så hvad det var for noget, jeg kan huske. Jeg blev forholdsvis skræmt af den, men hold da kæft, hvor fanden kom jeg fra? Forholdsvis skræmt. Men nu må vi se, om den kan noget igen. Så har jeg fået fingrene i den danske udgave af Texas Chainsaw Massacre 2. Motorsavs Massacre 2. Ja, det var egentlig bare... Altså, jeg har den jo i sådan en sygt lækker box-set fra Wendinger Syndrome. Men jeg har et eller andet med danske. Jeg kan godt lide... jeg har noget med danske DVD-udgivelser. Simpelthen fordi det efterhånden bare er røvhamrende sjældne. Og når de så nogle gange kan fås til ingen penge, så... Så er det sådan mest for at sådan samler ting. Og så har jeg fået fingrene i Silver Bullet, som skulle være en af de bedste varulve nogensinde. Min buddy Henrik sagde, at den skulle jeg til at se, og hvis ikke jeg havde set den. Og det kan godt være, at det er en af de film, hvor jeg ikke er helt sikker på, om jeg har set den på et eller andet tidspunkt under dynen på mit teenageværelse. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Men nu kan den genses. Og så er der en, der hedder... så er der en her med Arnold Voslo, som spiller en, der hedder Miss Foster. Og det skulle også være en ret god film. Hvad for en anbefaling? Altså, synes jeg, sådan kigger det. Jeg kender godt coveret, og hvor jeg sådan, bare sådan tænkte, meh. Men den blev anbefalet, og den kostede en 10'er. Så lad os se, hvad det var. Og det var jo også Henrik, der igen anbefalede den. Og han har også anbefalet en anden film, noget jeg også har købt på Fantasmo DVD, eller hos, vi var nede og besøgte ham dernede. 6 kortfilm fra, er det Spanien, tror jeg? Ja, jeg kender ikke nogen af dem her. Jeg ved, at det skulle være nogle ret fede film, ret fede kortfilm. Morty Rijos de Puta. Brico Killer, Torbellino de Ostias, Brutal Relax, ja, det er sådan, den kunne vel hedde søndag eftermiddag, og så er der Metal Creepers, og så en, der hedder The Fist of Jesus. Fist of Jesus, ved jeg, der er flere, der har sådan sagt, åh, den er herrefed, så jeg må poppe ned på et tidspunkt og se, om den er herrefed, men det finder jeg ud på et tidspunkt. Og så er der en gang snask, tror jeg, i hvert fald, Perversions and Short Films, den hedder Fantasies fra David Stoyan. Den ser i hvert fald temmelig, hvad hedder det, gnarly ud. Jeg ved ikke lige, jeg ved sgu ikke, om jeg skal holde for den her, det skal jeg måske nok. Der er i hvert fald der holder om et par babs til lademader, og så er der sådan lidt blod indunder. Men den ser dejligt snask ud. Det var også en, jeg fik hos Fantasmo DVD, og der Sune sagde til mig, at han faktisk havde taget den her hjem, fordi han kom til at tænke på mig og min filmsmag. Altså, min filmsmag er sådan forholdsvis bred, ikke også? Altså, meget, meget bred. Altså, igen, som jeg siger, det eneste, jeg gider at se, det er sådan nogle, det jeg kalder store kjolefilm, altså periodedramaer med to, der ikke må få hinanden, fordi at, nej, du er den stand, jeg er en anden stand, jeg elsker dig, men min mor vil ikke have, jeg får dig, og jamen, jeg vil godt have dig, men det kan vi ikke. Gider ikke se på det. Point i alt det her, jeg ser rigtig mange forskellige genrer. Så jeg er spændt på at se, hvad med. Men ja, jeg har også en svaghed for ekstrem undergrund, og jeg er spændt på at se, hvordan her den kan. Så en anden, som er som sædvanlig, er udgået. Lige, altså en dansk udgivelse, som jo de udgår jo kraftigt med hurtigere, end man kan nå at sige, det er det, ved. Holiday med Victoria Carmen Sonne, og det var en, som jeg fik anbefalet, har set et par enkelte scener, sendt fra min buddy Henrik. Og jeg er spændt på at se, hvad den kan. Det, jeg har gerne vil se den i noget tid, og hvad skal man sige? Den kan jeg se. Og så er en her, som jeg har haft i noget tid, jeg kan ikke huske, om jeg har vist den, men det er en, der hedder, det var sådan en pre-order udgave, altså en rigtig lækker udgave af Opera Mortem, som er, hvad hedder det,
Det er en meget det er meget specielt det her, fordi det er faktisk en masse lyde, en masse sort-hvid klip med sådan noget gnarlig musik ind over den er fra 70'erne. Og den var limiteret til 148 udgaver, fordi den blev nemlig kun trykt i lige præcis det antal pre-order udgaver, som blev eller det antal pre-orders der blev lavet. Så det synes jeg er ret sejt. Den er fra 70'erne, ja 73, hvor det er, den der er også alt muligt kort og alt muligt gejl med, alt muligt dejligt med. Hvor det siges, at filmen faktisk skulle være forbandet, altså at man skulle blive cursed, når man ser den her, og det gjorde bare, at jeg blev endnu mere intrigued af den. Jeg har set noget af den på et tidspunkt, jeg har ikke set den i sin fulde længde endnu, men jeg kan bare huske, at det her det er noget, der er så røv ubehageligt, fordi det er sådan med sådan sataniske ritualer og sådan, selvmords-curse, døds-tekster, der kommer op simpelthen så hurtigt, at man nærmest ikke kan nå at se det, hvad der står, men hvis man går tilbage og pauser, vil man så rent faktisk se, hvad det var, der stod. Jeg har ingen idé. Jeg er jo altid nysgerrig, så jeg er spændt på at se den i den fulde længde, eller i hvert fald har muligheden for det nu. Nå. Lige noget kaffe. Så skal vi en tur til Danmark. Et dansk mixtape, som hedder I Danmark er jeg født. Gud bedre det. Er det rigtig vel? Ja. Som er et mixtape med alle mulige danske klip. Og jeg er virkelig alt muligt. Nu skal jeg nok ikke sige, hvad jeg synes om det. men det er et mixtape med alle mulige, det er en team med alle mulige klip fra gamle reklamer, gamle, hvad kan man sige, sådan moderne klip og sådan noget talkshows og sådan noget, som er klippet sammen på sådan en vanvittig måde, og det er bare meningen, at det skal være skæg og ballade. Så i Danmark er jeg født, Gud bedre det. Sådan en har jeg i min samling. Et andet mixtape, som jeg har fået fat i, det er et, som jeg faktisk har spurgt, om jeg ikke vil lave en video på, og jeg er ret, jeg er meget syg selv, om jeg skal gøre det, fordi jeg har personlige årsager, det er lidt personlige årsager. Men det er en, der hedder Araya and Sange, eller det er faktisk brasiliansk. Så det må være Araya y Sange, men det betyder i hvert fald blod og sand, blood and sand. Og det her, det er 40 minutter med, jeg har ikke set det endnu. Jeg troede det her, det var sådan, jeg vidste godt det her, det var et islamisk stat mixtape. Jeg troede måske, at det var sådan noget lidt ala, altså I ved, at man kommer lidt mere bagom, måske lærer lidt mere om dem og sådan noget, men det har jeg senere læst mig til, at det er det her ikke. Det her, det er bare en 40 minutters samling af henrettelsesvideoer. Og det har jeg det meget stramt med, og jeg ved faktisk ikke om jeg kommer til at se det. Jeg er blevet spurgt, om jeg ikke vil se det. Primært fra folk i udlandet, og det ved jeg simpelthen ikke, om jeg vil. Så det kan være, at den ikke holder ret lang tid i samlingen. Jetzt müssen wir sehen. Så har vi et andet mixtape, jeg har fået. Den har jeg også lavet en engelsk på her, men jeg ved, at jeg ikke har vist den inden her. Det er Holiday Mixmas, som er et skønt mixtape, lavet af Quality Violent Cinema, med alle mulige julerelaterede gaggergøjl. Jeg har gennemgået det, så I kan gå ind i mit feed og så se, og så finde videoen den vej. Så har jeg fået et par stykker fra, det er Eureka, er det her også. Jeg ved, dem har jeg heller ikke vist i noget tid. Eller den har jeg faktisk ikke vist. Valley Girl med Nicolas Cage og Deborah Foreman kom i sådan en, der var tilbud også hos Eureka. Det var sidste gang, der var tilbud.
gammel klassiker, som jeg også skal have set her snart. Og så begynder jeg også at dykke. Jeg begynder også at dykke lidt ind i altså i stumfilm og sådan noget. Der har jeg fået fingrene i den, der hedder Banana Box, hvad lige vil sige. Pandora's Box. Skulle være en meget, meget, meget anerkendt og ret fed stumfilm. Så den er jeg meget spændt på. Meget spændt på at se, hvad den kan. Og så en stumfilm, som jeg fik set også her for nyligt. Sunrise. En af de mest fantastiske film, jeg har set i umindelige tider. Vanvittig, vanvittig, vanvittig sød, godt fortalt, spændende, smuk, rørende. Og det er sådan, altså det er sådan en forholdsvis simpel kærlighedshistorie, men den er bare helt åndssvagt godt fortalt. Og varmeste anbefalinger, kan det siges. Så er der en anden, der hedder On the Silver Globe. Er den polsk, tror jeg faktisk? Ja, polsk. Som er sådan lidt en som skulle være sådan lidt en spøjs film, sådan en, man skal tage tilløb til, fordi den er meget meget lang, og så blev den sådan lavet færdig over sådan to perioder på et tidspunkt i 70'erne, og så blev det stoppet. Jeg kan ikke huske, om det blev lukket ned, fordi det var ulovligt eller what the fuck et eller andet, og så blev optagelserne først genoptaget 15 år senere, noget af den stil, og det skulle da være kommet en ret spøjs oplevelse ud af. Og spøjse oplevelser gør mig altid nysgerrig. Så er der en, der hedder en spansk film, som hedder The Olive Tree, som skulle være sådan en hyggelig road movie. Og er der noget, jeg elsker, så er det road movies. Noget med et... Altså sådan typisk spansk spøjs setup. Det her, det er så et oliventræ, der bliver fjernet, og det, der er så en, der går helt i spåne over, fordi det her oliventræ har altså været i familiens ret. Hvad fanden, i familiens hænder i mange, mange, mange år, og det synes de er træls, at det så forsvinder, og så ser de så ud efter det her oliventræ og sådan noget. Men den skulle være virkelig sød, og jeg er spændt på at se, hvad den kan. Og endnu som sædvanligt med Eureka, så er der sådan nogle sindssyge udgivelser her med bog og hele lortet. Ikke? Så The Olive Tree. Så er der endnu en stumfilm, som denne gang er fra Criterion. Med Harold Lloyd, som hedder Safety Last. Det var en, jeg fik anbefalet også af min buddy Anders. Den så jeg, og det er jo specielt. Altså den er over 100. Den er over 100 år gammel. Den er fra 1923, ikke? Og det er en speciel måde at lave film på dengang, men det var imponerende, og det var sødt, og det er sødt, og det er fedt at se det der sådan ældre komiske talenter og sådan noget. Jeg så den her for nylig, og den er virkelig, jeg synes godt den er god, sådan lidt. Den virker sådan lidt til at være en gateway ind til sådan gamle klassiske stumfilm, og også med hvad hedder det? Gud, jeg har da også en Buster Keaton collection, som jeg ikke lige fik taget med her og lige vise jer. Nå, sådan en har jeg også. Safety Last. Ganske, ganske fornøjelig. Fornøjelig lille stumfilm. Og så en anden, jeg kan se, det var også Criterion med tilbud, jeg købte. Det skulle være sådan en visuelt utrolig smuk film om et bordel i Shanghai. Flowers of Shanghai. Flowers of Shanghai. Er meget spændt på at se, hvad den kan. Det skulle være meget æstetisk og rigtig smuk og godt filmet og gode farver og sådan noget. Så den skal jeg se en dag, hvor det er meget mørkt, eller i hvert fald om natten, hvis jeg kan holde mig vågen. Jeg står blevet gammel røv, jeg kan høre bare det, jeg snakker selv om, snakker om natten, eller om det hele her, så bliver jeg træt nærmest. Flowers of Shanghai. Og så en, som jeg har set, som jeg har set for første gang for nylig her. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at dykke lidt ind i Charlie Chaplin. Og det vil sige, der fik jeg anbefalet den her som en god gateway Chaplin, The Gold Rush, og den har jeg set, og hold kæft, hvor er den pragtfuld. Det er virkelig den hed Modern Times, var pisse sjov. Den her var virkelig god, altså godt fundet på, virkelig bare vanvittig opfindsom, sød film, meget meget, jeg er meget meget glad for, meget meget glad for den her. Der findes en udgave, hvis ikke man vil købe de her samler Criterion udgaver her, så findes der også en dansk. Der findes også en dansk samling, som hedder Chaplin Collection, og der er den her også på. I hvert fald den ene af udgaverne her. Den blev lavet to udgaver første gang tilbage i 25
en, ja, en black and white version, og så i, og så i 1942, der lavede Chaplin selv noget voice over ind over. Det er den, jeg har set. Den har jeg set på en dansk collection, der hedder Chaplin Collection. Der er sådan 6 af hans film. Blandt andet den her, og så også Modern Times, som jeg snakker om lige før. Men Gold Rush, synes jeg, er en formidabel fed film, og jeg er meget, meget, meget glad for at have den i samlingen. Og så en fødselsdagsgave, apropos David Lynch, Lost Highway, som jeg synes er en af de mest geniale film, der nogensinde er lavet. Altså, jeg elsker den her Mulholland Drive, som jeg lige sagde fra. Fucking, fucking, fucking fantastisk film. Jeg knus elsker Lost Highway. Lost Highway, Mulholland Drive og Twin Peaks, det står som noget af det mest dyrebare i min samling. Jeg har haft både den her og Mulholland Drive på DVD, på danske DVD'er, den beholder jeg stadig, men at have dem opgraderet til knivskarp billedkvalitet nu her på Blu-ray, det er verdensklasse. Virkelig, virkelig glad for det. Og så har vi et boxset her, en complete collection med noget, der hedder Stars of the YNC, som hvis nogen kan huske, hvad hedder det tilbage i nullerne, den hjemmeside, der hedder ync.com, det var en djævelsk masse gore-videoer, der lå der, og der er så en tumpe her fra Danmark, som har valgt at købe sådan en boks her af min buddy fra Tyskland, fra Sebastian, som altid er sikker leverandør i snaske og ubehageligheder. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg får dykket ind i den her. Jeg tror jeg laver i hvert fald den første, i hvert fald volumen 1, til en mixtape mandag. Jeg har ikke helt besluttet mig endnu. Det må vi se på. Men Stars of the YNC Complete Collection, alt efter hvilken idiot, der så ønsker at eje den. Den er i hvert fald på. Hov, nu gik der lige lavt batteri. Pis mig i øret, lort og lige kiste, mand. Sådan. Nå, jeg håber, det går. Stars of the YNC Complete Collection. Som alle selvfølgelig har brug for. Så er der endnu et mixtape i Totally Twatted-serien her. Jeg har de to første også, Totally Twatted, og så den, der hedder Totally Twatted Reach Around, som var et ganske festligt mixtape. Den her, den hedder Insecticide, og den er lavet af Herschel Gillis, som har den Instagram-side, der hedder Shock and Slock. Jeg har absolut ingen idé om, hvad det her det er for noget. Der står her bagpå. Jeg tror, de minder lidt om Marcus Cooks. Nej, faktisk ikke engang, tror jeg. Altså, lidt henover, at de sådan gakkelakkede mixtapes på, eller i hvert fald sådan med vanvittige påfund vanvittige, simpelthen. Welcome to the finale of this trilogy of stupidity. More graphic, more disgusting, and even stupider than the previous two. Bugs, blood, and bodily fluids are all here. Warning, this mixtape contains graphic, violence, sexual, and stupid content. Not for anyone under 18, or those that value their sanity. Den er fra Banana Box Releasing. Og jeg har ingen idé om eller hvornår jeg får set den her. Men jeg synes, de to første i Totally Twatted, de var helt, helt vanvittigt underholdende. Så nu er jeg spændt på at se, hvad det her er. Der er en edderkop med, hvad der ligner sperm på. Det ved jeg sgu ikke helt, hvad jeg synes om. Jeg tror faktisk ikke, jeg tager munden for fuld af jizz, hvis jeg siger, at jeg faktisk overhovedet ikke er tryg med det her. Men sådan er der så meget. Så er der andet mixtape, også fra Herschel Gillis, som hedder Dick Twist. Hvis man vil se, hvordan det her det ser ud indunder, så send mig en besked. Det er et virkelig underholdende gakkelakket mixtape. Jeg har set det jeg har set det før på et tidspunkt. Og det er kun lige starten, eller det er kun lige introen, hvor der lige kører credits, at man ser det her virkelig, virkelig gnarly, meget sådan ekstreme fetish, eller hvad hedder det, ekstrem BDSM og den slags. Det er kun lige i introen, kun i de første par minutter. Ellers derudover, så går den fuldstændig gakkelak i hvad hedder det, i sådan noget
altså lidt ligesom Marcus Cooks The MK Ultramix. Så står der her: The world thought I would never return, yet here I am. I, Herschel Gillis, have escaped my cave to unleash a new mixtape upon the unassuming public in the form of Dick Twist. Profane, stupid, funny, and horrifically disgusting. This is the most fully realized tape I've ever released. I won't spoil it for you, but be prepared with a puke bucket and a box of tissues for hold your tears of laughter, or for something else, you dirty-minded freaks. Sit back, relax, and prepare to get twisted. Ret, ja, ret. Ah! Meget, meget, meget underholdende. Underholdende mixtape. Så er der en anden en her, lige noget ganske andet. En dansk film fra den danske filmskat, der hedder Ulvetid, med Fritz Helmut. Har ingen idé om, hvad det er. Jeg synes bare, den lød spændende. Sådan en ældre dansk thriller fra 70'erne. Virker også sådan lidt sådan folk-agtig. Eller, ja, det ved jeg ikke, falkevise, det lyder ikke så godt. Men sådan lidt en folk-horror-agtig noget. Jeg ved heller ikke, hvad hedder sådan noget på dansk? Folkehorror? Nej, det gør det jo ikke. Folkevise. Nej, folkevise, det er jo mere sådan noget. Og jeg bliver skamlet sådan ridet sådan vildt i mange lange lande. Ulvetid. Jeg er spændt på at se, hvad det er i hvert fald. Så er der en anden en her, som hedder Attack of the 50-Foot Woman. Som jeg bare glæder mig til at chill fuldstændig med. Sådan en 90'er film, der bare skulle være fuldstændig gakkelak med. Man kan sige, Daryl Hannah, hun er altid sådan en lækker bisken at kigge på. Så jeg forestiller mig, at filmen her, den bare bliver dummere end dum. Og det er jo altid godt, vil jeg sige. Så er der tre stykker her. Så skal vi se, om der skal også noget. Det skal der ikke. Det er de tre første i Bar Brawl Bash-serien, som er sådan noget, sådan nogle optagelser af bar fights, sådan wrestling fights, altså at det er sat op, altså meget af det er selvfølgelig sat op, men nogle af de ting, de gør ved hinanden, altså det er rigtig, det går virkelig ikke stille for sig, altså vil jeg sige, det er, man kan godt se noget af det er set op. Nu har jeg set den første halvdel af den her, og det er underholdende, det er det virkelig, men man kan godt se, at noget af det er set op, men stadigvæk, hvad de gør ved hinanden, og blodet flyder, det er skønt. Den hedder Bar Brawl Bash Holiday and Dismember, så kan man sige, åh nej, blod, hvad er det for noget, puha, hvordan kan man have lyst til at sidde, for helvede, hvor jeg kaster med tingene, hvordan kan man have lyst til at sidde og se sådan noget? Og hvad jeg så siger, ja, men prøv at høre, når folk selv udsætter sig for tingene, så har jeg ikke noget imod det. Jeg kunne forstå, hvis det var, lad os sige, det var publikummer, som blev hævet ind og blev smadret fuldstændig, hvilket i sig selv kunne være forholdsvis spændende lørdag aften. Så har jeg ikke noget imod det, fordi så synes jeg egentlig bare, det er, så er det folk selv, der beder om det. Folk selv, der er nogle idioter, ikke også? Så Bar Brawl Bash Holiday and Dismember. Det er ikke den første halvdel, jeg er ikke sådan vild, altså, det er ikke sådan, så jeg sidder sådan, og sådan helt krummer mig sammen, men underholdende indtil videre, vil jeg sige. Så der bare Brawl Bash 2, Hell Comes Home, og bare Brawl Bash 3, Return to Murder City, jeg forestiller mig også, det er sådan lidt hyggeligt, ekstrem wrestling, de to er i hvert fald. Det er i hvert fald det, jeg blev stillet i udsigt. Så det er jeg meget spændt på at ligge og hygge med på et tidspunkt. Det lød meget forkert, ligge og hygge med. Det er meget spændt på at se på et tidspunkt. Jeg synes godt nok, min hals den bliver. Min kaffe er blevet kold. Nå, hvad har vi gjort? Vi har kørt i 39 minutter indtil videre. Lækker. Men vi fortsætter ufortrødent. Jeg har Anacondas, Jagten på blodorkideen, The Hunt for the Blood Orchid. Jeg havde den på havde den i en boxset på et tidspunkt fra 88 Films, men hvor der var den første Anaconda, den her, og så Anaconda 3 og 4. Men jeg har den første Anaconda på Blu-ray dansk Blu-ray, og den er fantastisk. Altså jeg elsker den virkelig. Den er så campy, den er fun, den er bare
Den er pissefed. Hunt for the Blood Orchestra, den har ikke en freaking fucking skid med noget som helst at gøre. Eller i hvert fald i forhold til... den har ikke noget at gøre med den første i hvert fald, men det er et rigtig, rigtig godt jungle adventure. Rigtig god jungle adventure film, den her. Med hvad den hedder, Johnny Messner og Morris Chestnut, der er også med og sådan noget. Det er virkelig en fed jungle adventure film. Det er ikke en gyser som sådan, men hvis man godt kan lide genren jungle adventure, så synes jeg så skal man ikke bare afskrive Anacondas. Så synes jeg helt sikkert at man bør give den en chance. Igen, det er ikke noget mesterværk, men det er ikke noget pis i k-bringende snot som Anaconda 3 og 4. Eksempelvis. Der er den meget, meget, meget underholdende. Så er der en anden, som også bare langt om længe er udkommet på Blu-ray. Jeg har ikke set den her udgave endnu, men True Lies. Langt om længe. Livsfarlig løgn. Freaking fantastisk James Cameron film. Jeg glæder mig så meget til at se den her Blu-ray, eller se den i Blu-ray udgave. Jeg er så lykkelig for at have for den langt om længe udkommet. Jeg har haft den på DVD i mange, mange år, har nydt den rigtig mange gange. En helt fantastisk, en af de fantastisk, fantastisk action-komedie. Gjort på den helt, eller spion, action-spion-komedie, som er, jamen, go for it. Altså virkelig en fucking fed film. True Lies, livsfarlig løgn, med altid labre Jamie Lee Curtis, og så selvfølgelig Arnold. Man kan se her bagpå her, at kan jeg sidde lige og se her, der er en kar, og så he will get to the chopper, yeah, come on, get to the chopper, at det kommer han her, get to the chopper, and put that cookie down. True Lies. Ja tak. Så er der en serie, som jeg har fået hjem her, en shockumentary-serie. Jeg skal lige se, om der er noget, jeg skal passe på. Det er der ikke. Som hedder Shocking Asia. Vi har den første her. Shocking Asia, not for the faint-hearted. Og så står der her. Shocking Asia, still not for the faint-hearted. Og så Shocking Asia 3, After Dark. Hvad hedder det? Bagsiderne kan jeg bestemt ikke vise, kan jeg se. Men det skulle være... Ja, hvis man er bekendt med genren shockumentary, så skulle det være sådan noget dejlig gnarlig stof fra Asien. Altså jeg har virkelig en forkærlighed for meget af det der kommer fra, kan man se det nogle gange sådan her. Meget af det der kommer fra, altså kommer østfra for vores japanske venner og derovre omkring. Altså der er ikke, altså du ved aldrig nogensinde, altså når en udgivelse er fra, kan man se min mund? Nej. Hej. Når noget kommer fra Japan, så er der på ingen måde, så er du på ingen måde sikret. Du aner ikke, hvad det er. Du aner ikke, hvad det er, du skal til at se. Eller i hvert fald, hvad de kan finde på at vise. Men det her, det er igen, ja, det er shockumentary, og at bare kigge bagpå, så kan jeg sige, at det ser ualmindeligt ubehageligt ud. Det ligner noget... Jeg kan ikke engang beskrive det. Det ser i hvert fald freaky ud. Om jeg laver en video på det, det ved jeg ikke. Det kan godt være. Det har jeg ikke helt besluttet mig for endnu. Men Shocking Asia, jeg er meget spændt på at se hvad de kan i hvert fald. Og now to something completely different. Hvis jeg lige kan få fat i dem alle sammen. Der, sådan der. Det er, så man kan sige, I ved jo, jeg er til forskellige genre. Det er Sommerdal-serien, det der er udgivet indtil videre her. Det var på tilbud på Guka på et tidspunkt. Her faktisk længe siden, jeg valgte at købe den hele, købe med alle fire. Det blev et par hundrede kroner, tror jeg. Ikke mere, ja, 200, tror jeg. Det var ret godt på tilbud. Har set den første, og jeg synes, den er fremragende. Altså en hyggelig, rigtig hyggelig, politiserie, detektivserie. Og så har jeg en svaghed, Peter Myggen, ham kan jeg virkelig godt lide. Så ja, yeah. Why the heck not? Og også Laura Drasbæk, nu ved jeg sikkert, om de fortsætter hele vejen igennem her. Må jeg dog lige sige til whoever the fuck udgiver dem her. Er det Scanbox? Ja, Scanbox. Tak fordi, at I udgiver dem her. Men hør her.
fucking Athols. Hvad fanden tænker I på? Altså, helt ærligt. Altså, er der en eller anden grafikerpraktikant, I skal have fyret, eller hvad er det? Altså, hvor svært er det her? Prøv at se her. Det er så lidt, der skal til. Det er så lidt, der skal til. And you fucking failed. Altså, altså hovederne skal rulle. Der er en eller anden hos Scanbox, der skal fyres i hvert fald. Det her, det er ikke i orden. Men jeg er glad for at have fået sommerdag. Nu ved jeg, at der også kommer en sæson 5. Og så håber jeg bare, at det ikke bliver sådan noget med, at der bare sådan står med bitte små bogstaver. Sommerdag, sæson 5. Eller sådan herne. Eller det er sådan noget byttet om, eller et eller andet, ikke også? Altså, tag nu fucking sammen. Og hvis I endelig skal lave, eller når I endelig udgiver den, så tag det mindste og gør det på samme højde, det mindste som 4'eren, så der ikke lige pludselig kommer sådan en lille, lige op midt i det hele der, og sådan lige sådan kommer, jeg er udenfor, sådan, så får den herop og vær på den næste. Be om. Sommerdag. Og så er der noget, så skifter vi lige spor igen. Jeg ved ikke, hvor meget det her... Jo, det kan jeg jo egentlig godt vise. Det er fra Seto Masaya Productions, en lille hyggefilm, som hedder Rape Love, som er sådan undergrundssnask med en pige, der bliver voldtaget, altså, hvor man ser det hele. Hun bliver festet, nej, det hedder ikke, hun bliver fucket, og hun bliver, der er sex med, og hun bliver ydmyget, hun bliver slået, og slået ihjel også, og det hele der, det er dejligt freaky. Og det er ikke verdens bedste film, men det er fed undergrund, og signeret af Sander Cage ham selv. Og jeg har også DVD-udgaven, men man kan sige, at det handler lige udgivet Blu-ray-udgaven, og Sander, han er en helt fantastisk fyr. Jeg kan ikke lige vise den anden her. Der var et lille billede med her, men jeg har også et andet billede, hvor hun giver et blowjob, og hvor selve billedet det så er signeret af hende. Jeg skal se om jeg kan, eller i hvert fald bare lige, så jeg ved. Jeg skal se, om jeg kan finde det. Det kan jeg godt, for jeg ved godt, hvor det ligger henne. Selvfølgelig gør jeg det. Så er der en anden, en der hedder Blood Porn, som er, det er virkelig noget signeret, altså Sander Cage. Det er noget rigtig gnarly shit, det her. Det er også noget, sådan noget gore fetish med nogen, der sidder og spiller kort, og hvad hedder det? Jo mere der så sker, altså hvad bestemt hvilket kort, der bliver trukket, så... Så bliver der gjort, så er der både analsex og ydmygelser og blod og meget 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 ubehageligt, meget ubehageligt. Den går lidt mere til den end rape love. Men blood porn, det er puha, den er ikke rar her. De sidder med hun sidder med en kaninmaske, og han sidder med, jeg kan ikke huske, er det en krisemaske eller et eller andet. Kan man se det der, ikke også? Kan man se den? Det ved jeg ikke. Ikke noget videre behageligt, men igen, man skal støtte hinanden i undergrunden, støtte fysiske udgivelser. Sådan er det. Jeg kommer nok ikke det her er nok ikke en, jeg kommer til at se igen, men den har også en DVD-udgave, og så den gang med en prop fra fordi de sidder og spiller kort, ikke? Det her er sådan, der var også et kort med her. For lige at få det med. Men i min DVD-udgave, den som jeg har direkte derfra, det var en af første udgaven, det er faktisk en crew-udgave, som jeg har deroppe. Der er et af de kort med, som blev faktisk brugt i det spilkort i filmen her. Så ja, tak. Så, hvad hedder det, så er vi, ja, hvor meget skal vi skifte spor? Skal vi skifte rigtig meget spor? Det gør vi. Og så kan vi lige skifte spor igen bagefter. Det er hele serien, jeg kan ikke huske, jeg ved ikke, om der er flere, men hele serien af Sygeplejeskolen. Det havde de nok ikke regnet med. Hva? Sæson 1, det er jo 2, 3, 4. Skøn lille serie her. Jeg har kun set en lille smule af den, men den er super skøn, så når jeg er færdig med Badehotellet, så hedder det Sygeplejeskolen. Og så sender jeg samtidig, når jeg har set den her, så sender jeg samtidig en anmodning om, at der er en praktikant hos
SF-film, der skal fyres. I hvert fald en grafiker-praktikant. Hvorfor er det så svært? Jeg hedder engang. Hvorfor er det så svært? I starter godt. Au. Rigtig meget af. Somebody call the ambulance. Så er der en anden fra Tetro Video, som hedder Justine, eller Justine, ja, det ser, den er lavet 150 eksemplarer. Åh, oh, for helvede mig, jeg har lige kommet mig efter et bykorn, så mit øje, det er helt færdigt her. Men den her kommer direkte derfra, det ligner noget, det skulle være sådan, det skulle være sådan virkelig gnarly film også. En, der prøver at slippe væk fra nogle captures, og det går vist grueligt galt, og sådan noget. Men det altså er selvfølgelig en ægte film, ikke noget rigtigt mixtape eller noget her. Det er en film, som jeg er lidt spændt på at se. Den ser i hvert fald helt åndssvagt ubehagelig ud, også hvis man ser bagsiden her. Det ser virkelig grumt ud, men man skal jo presse sig selv en gang imellem, og det gør jeg med den der. Yes, vi fortsætter. Kommer jeg over. Baby. Så jeg rykker lige de her over på den anden side her. Ja, beklager lige. Sådan der. Så er der lidt fra Death Crocodiles. Ikke Death Crocodile, men Død Krokodille. Baseret selskab. De har udgivet nogen, som man kan købe gennem Vinegar Syndrome. Der er det en lille ungarsk animationsfilm her, der hedder Bubble Bath. Er den ikke fra Ungarn, det tror jeg, der er? Jo, Ungarn. Som ser sådan dejlig freaky ud, sådan lidt a la Bennys badekar. Det er ret spændt at se, hvad Sopper kan gøre. Ret spændt på at se, hvad den kan. Så er der en anden en her, jeg kan ikke huske, den er sgu også ungarsk. Det er rigtigt, at det er en, der hedder Cat City, sådan lidt med gangsterkatte. Er også ret spændt på, den har også fået jeg kan hele tiden godt lide de her ældre animationsfilm også. Jeg kan prøve at se, det er sådan lidt, det er sådan mafia-agtigt ud her, ikke? De er alle sammen, alle de her, det er hvad hedder det, det er Region A, så det skal man bare lige være, ops på. Jeg elsker for eksempel også, det kunne være fedt, det kunne være fedt, hvis Death Crocodile, de vil udgive, hvad hedder det, end? Fordi de udgav Bennys badekar, det kunne være fedt, hvis de udgav Fuglekrigen i Kanøffelskoven også, og jeg vil ønske rigtig meget, at de også vil udgive den franske Trillingerne fra Belleville. Hold kæft, den er genial. En genial animationsfilm. Hvis ikke I har set Trillingerne fra Belleville, der bliver stort set ikke sagt et ord i hele filmen, og den er visuel super lækker at se på. Det er en 2D-tegnefilm, det er gode gamle. Og den har bare en humor uden lige, altså en visuel humor, som bare er, men den er fantastisk. Det er så, altså, jeg skreg og grinede, da jeg så den. Trillingerne fra Belleville, Death Crocodile, hør I hvad jeg siger? Det gør jeg nok, I fatter sikkert ikke en skid, fordi jeg taler dansk. Put out the triples of Belleville, and also the bird war in the Canoeful Forest. Det ville være dejligt i hvert fald. Så har jeg set en, der hedder, så har en her, der hedder The Tune, som er med en mand, der prøver at finde en sang, og det er sådan rigtig, den har jeg set den her for nylig. Det er sådan en meget, meget syret, igen sådan syret animationsfilm, måske lige til den lange nok side, synes jeg. Den varede en time og 10 minutter, det var lige til den lange side, synes jeg. Jeg tror 40 minutter kunne have gjort det, men den var i hvert fald ekstremt musikalsk, den var sød og så den der vanvittige opfindsomhed, der konstant var på skærmen. Det var klart et hit i hvert fald, vil jeg sige. Så The Tune, yes. Og så er der en fra Sam Hell her, som en af hans nyere film eller nyeste film. Jeg er spændt på det. Jeg hoppede lidt af på hans film, fordi jeg synes det blev meget det samme. Det er også derfor jeg var heller ikke
Jeg hoppede også af som associate producer på flere af dem, fordi jeg, altså jeg var jo på hvad er det, Piggy Palace, hvad er det, The Satanic Works of Jasmine, som den er jeg rigtig glad for, og så var jeg også på Flesh Eater X, har jeg været med til at lave dem, eller skyde penge i projekterne der. De var ganske fede, men jeg synes mange af dem udviklede sig til at blive lige lidt for, altså lige lovligt hurtigt produceret nok. Så, men The Trance of Vanessa har jeg hørt okay meget om. Forholdsvis, eller i hvert fald den er blevet taget godt imod, så ja, nu har jeg lukket øjnene og prøver at se om han ligesom har fundet en eller anden form for et comeback. Det kunne være ret. Det vil klæde ham at komme lidt tilbage fra nogle ikke alt for hurtigt producerede film. Så jeg krydser fingre for The Trance of Vanessa. Den kan noget. Tilbage til hvad er det, Vania, hvis nogen har set den, eller altså de der Exploration of Sin var også virkelig god. Love Dump, ikke mindst. Og der andre, jeg lige kan komme. Green Hell, Suck My Blood var jeg ikke så super glad for. Ivania, den står nok stadigvæk som en af hans bedste film. Så ja, Trance of Vanessa. Lad os se, hvad den kan på et tidspunkt. Så er der en anden her med Corey Dean Cowley, som hedder Triphobic Possession. Det er også noget undergrund, var cirka en halv times tid. Aner ikke, hvad det er, andet end det skulle være noget helt vanvittigt body horror, og det er jo lige, altså ikke body, men body, altså kropsskræk, ikke? Body horror. Den ser i hvert fald vanvittigt gnarly ud, og Corey har også fortalt mig, at det var en virkelig, virkelig blodig omgang at lave den her, så hvad hedder det, hun er jo et fantastisk, Corey, pissesød kvinde. Så jeg er meget spændt på at se, hvad det her. Jeg tror, så vidt jeg har læst mig, så triphobic, jeg ved tryfobi, jeg ved ikke hvad det hedder på dansk. Det er et eller andet med det er frygten for huller, tror jeg det er. Det synes jeg har læst mig til. Det kan godt være at tage fejl, så ja, så hæng mig bare ud, I don't care. Triphobic Possession. Spændt på at se, hvad den kan. Jeg tror måske jeg laver en video på den også. Og så for en 10'er i Netto forleden dag, der købte jeg Den Anden Side med Anders Matthesen, fordi jeg kan skide godt lide den mand. Jeg synes, han er en af vores tids største komikere. Han er en af de mest geniale creators, der er i hvert fald i min generation. Det synes jeg, Anders Matthesen. Det er en film om ham, som er en dokumentar om sådan bagsiden af medaljen. Den er vist nogle år gammel. Den er fra 2017. Men en film om hvordan det er at være komiker i skriveprocessen og det hele bagom der. Så koster en 10'er netto, tænker jeg, det overlever jeg lige. Og så er der en med, som jeg havde på VHS engang, mange herrens år siden. Dumt af mig, jeg engang solgte alle mine VHS-bånd, men ja, det var ja, sådan er det. Jeg har en masse lige meget. Time Cop med Van Damme. dejlig film også, vil jeg sige. Det lykkedes mig at finde den her i akkord også. En meget, meget skøn science fiction actionfilm af den helt klassiske art her. Den er ikke med, der er vist ikke danske undertekster på, mener jeg. Nej, det er der ikke. Der er engelske på, og den er en det er en engelsk udgivelse her, så Time Cop er dejligt at have i sammenligning. Den er forholdsvis sjælden, faktisk. Det er forholdsvis sjældent, man sætter den her, og den er forholdsvis dyr også, når der er man endelig sådan lige stusser over et eksemplar. Men ja, jeg fik byttet mig til den i akkord, og den var helt ny. Så er det lidt mixtape tid igen her. Ja, for det meste i hvert fald. Så har jeg en fra Hamatia, som jeg kender personligt. En der hedder B. Simpelthen, det er fordi det er lavet ud fra jeg tror det er et animationsmixtape. Jeg har set den første. Han har lavet tre i alt. The Dawn Is Your Enemy, som var sådan et animationsmixtape, altså ret fedt med en masse med cursed videos og
med sådan lidt underlige reklamer ind over det. Det er også fedt mixtape, sådan lidt ala Marcus Cooks MK Ultramix. Hans efterfølger, den hedder Floral Shop, den har jeg ikke set endnu. B her, den har jeg af gode grunde heller ikke set. Det eneste, der er med Hamartias mixtapes, det er, at de er altså forholdsvis lange. De to første, de er på omkring halvanden time. Det her, det er altså næsten en time og tre kvarter. Det er altså lang tid. Jeg plejer sådan at sige, for mig så er smertegrænsen for et mixtape, det er cirka en time. Men ja, B, jeg er spændt på at se, hvad det kan. Vi bytter lidt tapes og sådan hygger lidt med det og sådan noget. Så jeg er spændt på at se, hvad det kan. Og så er der en her, som jeg får bare lige for, som også er sådan lidt et berygtet mixtape, sådan lidt ala, hvad det, How to Clear a Room in 90 Minutes or Less, FUBAR, og Fucked Up Beyond All Recognition, står det for. Det er den eneste grund til, at jeg faktisk har skaffet det, fordi jeg har fået en masse requests på det, og også fordi det er et af de lidt mere sådan, hvad det, efterspurgte mixtapes, og så tænker jeg, at det kunne da være meget sjovt at sidde og se den, fortælle folk, hvad det er, man sidder og ser. Har fået den bestilt fra Tyskland. Jeg har selv printet det her cover, simpelthen for at kunne holde det, eller jeg har selv lige printet det her ud. Det cover, som jeg fik det med her, det var det her. Det ser rigtig fedt ud. Jeg tror, det er Martin Trafford, der har lavet det her til noget, som faktisk aldrig nogensinde... Det var et image, han lavede til noget, som han skulle bruge, men aldrig nogensinde fik brugt. Fortalte han mig. Men i hvert fald så FUBAR, Fucked Up Beyond All Recognition. Jeg er meget spændt på at se det på et tidspunkt. Det kan være, det bliver sådan en reaktionsvideo. Det kan være, at jeg bare ser det. Og det skal jeg ikke kunne sige. Det ved jeg ikke. Men det finder jeg ud af. FUBAR, mixtape. Ja. Og så har jeg fået DVD-eksemplarerne. Jeg har Blu-ray-eksemplarerne af to Borderline mixtapes. Borderline 1 her, som hedder A Room with a View Facing the Slaughterhouse Managed by Puking Schizophrenic Vampire Puppies, som er første mixtape i Borderline. I Borderline-serien et 40-minutters mixtape med alt muligt gag og gøjl. Alt lige fra fetish til reklamer til morbid humor, som der står her bagpå, lavet af, altså direkte fra Danmark her. Straight out of the rotten state of Denmark comes the mixtape nobody ever asked for. You are about to enter a borderline funhouse filled with twisted morbid humor, gross out moments, horror, awkward commercials, sex and other weird what the fuck stuff. So grab your coffee and your pastry and get ready for some true Danish hygge. Gav den der dog har lavet det her mixtape. Jeg har også fået DVD-udgaven af træeren, Sic Transit Gloria Mundi, som er latin og betyder, således skal al herlighed forgå. Det er et meget, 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 meget mørkt mixtape, lavet i en meget, meget svær periode. Lad os bare sige det sådan. Ja, det er det tredje, det skal vi sige, nummer to havde jeg i forvejen, det er den her, der hedder Come Swallowing Mosquitoes of Death. Bagpå så står der, Dane is back with the second installment in his Borderline mixtape series. Welcome back to a world of utter madness and unpredictable lunacy, where you can never know what to encounter next. Creepy cursed videos, awkward morbidity and stupidity mixed with commercials, puke, cartoons, horror and cum. One moment you'll cry, the next you'll scream, the next you'll laugh, true Borderline style. Brace yourself and get ready to face the cum swallowing mosquitoes of death. Og så på træeren her, så står der så, The borderline personality disorder has now reached a point of no return. Depression and suicide cloud your... Lorteflu. Depression and suicide cloud your mind, and there are only a few glimpse of joy left. Even fun moments slowly get buried in the dirt. There's no hope, and soon all joy will vanish forever. Witness the most heartbreaking entry in the Borderline mixtape with Dane's darkest work today. Alle tre udgaver kan fås hos Banana Box Releasing. Borderline mixtapes. Så har jeg to... Wow, nu siger den sgu 10% lav batteri. Nå, vi er også næsten færdige.
Så har jeg fået, så var jeg en tur i Akkord og få fingrene i Hvide Sande, som er en dansk tv-serie med Carsten Bjerdekæderne, Carsten Bjørnlund, Carsten Bjørndal, Carsten Bjørnlund, ja. Og et andet hundkøn, Marie Bakhansen. Så det skulle være ret god, og jeg ved faktisk ikke så meget andet om den, andet end at den hedder Hvide Sande, og den skulle være ret god. Så nu får vi se. Sidste film denne gang, det er en spansk bastard. Og her skal jeg vist lige holde for lidt. Har jeg et eller andet, jeg kan putte hen over, uden at... Se en gang, kan vi gøre sådan her måske. Ja, hvis nogen vil se det fulde cover, så send mig en besked, så skal jeg vise det. En film, der hedder... en film, der hedder Trauma. Som faktisk skulle være lidt blev kaldt af Serbian film på spansk. Det var nok ikke lige det, der intriggede mig. Det var egentlig bare, at den skulle være ret ubehagelig og meget blodig og voldsom og være noget virkelig, virkelig gnarly shit. Det var med min buddy Claus, der anbefalede mig den her, og det er Uncut Version, som er lavet i 1000 eksemplarer. Jeg har eksemplar nummer 10. Jeg kan ikke... Hvis jeg vender den her om, så tror jeg godt, jeg kan, hvis jeg bare lige holder for stort set det hele her. Jeg kan se en gang der. Kopper A, nummer 10 ud af 1000 eksemplarer. Trauma, en film, som jeg ser frem til at se. Jeg tror faktisk, at jeg laver den som en reaktionsvideo, muligvis i aften, alt efter lige hvor mørkt jeg kan få den her stue. Altså, jeg har kraftet med lys vinduer, så lyset piper kraftet med ind, mand. Kunne man ikke bare få mørke tider over Svalbard? Kunne man ikke bare få ja, mørke? Nej, men altså, jeg begyndte at se den, og den var, og det vil sige, det jeg så af den de første 10 minutter, ja, det var fucking gnarly, altså virkelig ubehagelig shit. Men problemet er, at billedet var meget mørk i det vil sige, jeg kunne ikke se en fucking skid, fordi jeg kan ikke blinde min stue her, så... Men det kan jeg forhåbentlig på et tidspunkt her, og så skal jeg nok få set Trauma. Huha! En time og 6 minutter kom vi op på her lidt over. Jeg håber, at I nød den her video, og hvis I har nogle spørgsmål, så ja, skriv, eller hvad I nu har lyst til. Hvis I bare lige vil sige hej hej eller et eller andet, så gør det, og så bare have det fantastisk, og så tror jeg, så håber jeg ikke, der går lige så lang tid. Men igen, jeg har gode intentioner, men mit hoved, jeg har desværre noget, som gør, at nogle gange, så bliver jeg meget, meget hurtigt træt, og det er ikke med min gode vilje, men det er man ikke selv herover, har lidt med mit nervesystem, lidt med nogle ting, som man kan sige, overskuddet er ikke altid det samme. Det er sådan, det er. Og that's just the way the cookie crumbles. Men en masse udgivelser den her gang, og så alt, hvad der kommer fremadrettet, det samler jeg og lægger lidt til side, sådan så vi kan være helt sikre på, at der ikke dukker noget, at der ikke dukker noget op, som ikke skal være... Jeg begynder at rolle lidt nu. Jeg synes, jeg har været i gang i meget lang tid nu. Men kan I bare have det helt fantastisk, at vi ses lige pludselig. Og jeg håber, vi ses. Lige pludselig. Lige pludselig. Ha' det skide godt. Hej hej.